Hej. I det næste, der vil jeg videregive nogle af de erfaringer, jeg har gjort mig, og nogle gode råd, jeg har til, hvordan man renoverer sin Porsche. Min Porsche er en Porsche 930 fra 1977, og det betyder også, at nogle af de ting, som I vil se på jeres biler, formentlig ikke er på den samme måde, som det er på min, men det giver dog en indikation af, hvordan den er skruet sammen. Jeg vil sige, at man skal ikke være uddannet automekaniker for at kunne gøre de her ting her, men det er en god idé, at man har nogle mekanisk flair og også erfaring med at skille forskellige tekniske ting af for at gøre det her. Og en ting, der er helt sikkert, det er, at man skal være både omhyggelig og kritisk i forhold til det, man renoverer. Anskaffer bilen, som Wayne R. Dempsey han har skrevet, How to Rebuild and Modify Porsche 911 engine. Den er meget, meget vigtig at have. Den beskriver ting rigtig godt. Det er ikke noget nyt det her, men rengøring eller renlighed og afdækning og forberedelse, det er kritisk vigtigt, når du laver et projekt som det her. Der er ekstremt mange, hvad skal man sige, fejlmuligheder på den motor her, fordi det er en boksemotor, og den er old school, og cylinderne og topstykkerne, de er enkelte, og ikke en blok, som på mange række motorer ved motorer. Tag aldrig den nemme løsning. Det er en kraftig opfordring herfra. Gør det rigtigt første gang. Er du i tvivl, eller nærmere sagt, når du kommer i tvivl, så søg rådgivning. Hvis bilen ikke kan hjælpe dig, jamen så søg rådgivning på nettet, fora, brug dit netværk, men frem for alt, brug din sunde fornuft. Det lader til, at toppakken er sprunget på den tredje cylinder. Og det lyder sådan her, man kan godt høre, at den visler lidt. Projekt Porsche anno 2014-15 starter nu. Bilen er blevet vasket, bare lige sådan, så den også kan, hvad hedder det, tåle en hat henover, uden at blive ridset. Og jeg er så småt begyndt at kigge på motoren her. Og her er lidt, hvad skal man sige, videodokumentation på, hvordan det ser ud, sådan inden at jeg piller motoren ud af den. Og der er jo, hvad skal man sige, forskellige elektriske, hvad skal man sige, installationer hernede. Så er det, tændrørene ud, og det er jo 21 mm tændrører, det vil sige de store af den, jeg har sat i her. Og som du kan se, så bruger jeg to slags værktøjer her det, til venstre. Det er sådan set, når jeg har løsnet dem med den der arrangement, jeg har lavet på højre hånd. Og det ser jo ikke elegant ud, men det er simpelthen fordi, der er så lidt plads. Man bliver simpelthen nødt til at skifte dem. Så. Og så er det selve tændrørene. Og etteren her, det er den, jeg formoder er usæt. De ligner og ser meget ensartet ud, vil jeg sige. Der er lige den der på cylinder 3. Den er lidt mere sodet omkring, hvad hedder det. Ja, selve det eneste porcelæn. Det er småting, og den har jeg kørt lidt på show her, så det kan være mange ting. De andre her, de ligner meget hinanden. Så blev det tid til cylinder nummer 1. Og det bliver lidt spændende at se, hvordan den performer. Forventeligt så er det jo den, der er utæt. Nu får vi se. Man kan helt tydeligt høre også, at så snart den skal til at yde den der, så begynder den at sige pst, pst, pst. Og den har så en kompression, der svarer til cirka 2,5. Så ganske som forventet, så er der et eller andet utæt derinde. Stille og roligt får jeg fjernet nogle ting fra selve motoren her, så den bliver lav nok til, at den kan komme nedenud. Vi fik motoren ud her, og når jeg siger vi, så er det fordi, at en anden Porsche entusiast og undertegnet fik sænket den her ud. Så har vi stangen ned til gasseren, den sidder på sådan et svingarrangement hernede. Og den kravler herop, og så sidder den sådan nogenlunde sådan her, som man kan se derinde. Altså når den giver gas, så er den sådan her. Over på den anden side, der sidder sådan en, skal vi se om jeg kan fange den. Der sidder sådan en bandit her. Og her er lidt tydeligere, hvordan det er skruet sammen her i forhold til, hvad hedder det, at give gas.
Yes, og her er vakuumslange, blå. Kommer herover fra og ned på strømfordeleren. Og så har vi den anden her, vi skal også have løsnet. Hvordan så den lige kravler hen? Og det er den, der kravler ned på strømfordeleren. De kravler på hver sin side, kan jeg se. Så har jeg fået koblingen af. Og ham det er pangen af, han har sgu været, hvad hedder det, han har været hård ved den. Den er i hvert fald blå, kan man sige, både på det ene stykke og så også på det andet stykke. Og det jeg også kan se, men som jeg også havde forventet, det var, at koblingen er stort set nedslidt. Så nu er der til, hvor vi har fået motoren på stander. Kvær hjælp fra min gode nabo, Erik. Og ja, nu skal jeg til at pille alle de her skjold af her, og de sidder med skruer hele vejen rundt. Det er at bemærke, hvordan skal man sige, hvordan olierøgleden de går, hvordan det sidder fast her. Der er lige en her, der måske er værd at bemærke her. Det er den, der kommer hernede fra. Den kommer ned fra selve turboen af, kan man se her. Den kommer hernede. Den kravler altså op her, og så brænder den rundt over. Den sad oven på skjoldet her, og så kravler den over og satte sig fast herovre bag den her. Det må være olietrykskontakten, der sidder hernede bagved. Så. Og så kommer vi her til de hydrauliske kædestrammere. Ja, så er der en forbindelse her, kan vi se. Og den danner et T her, og det går ind til de her hydrauliske kædestrammere. Og så render den op her bagved. Det samme herover på den anden side. Og det her det er så olietryksmåleren. Og igen, olien kommer hernede fra for gren og så ned. Og går ind her. Og så ellers, hvad hedder det, render den herover. Mens vi er herover, så filmer vi lige selve den originale oliekøler. Og derover har vi så, hvad hedder det, forbindelsen til oliekøleren. Og foran bilen under skærmen, og den kravler ned under motoren her med sådan en bøjet rør. Så er motoren om sider blevet gjort rent. Og jeg har taget ventildækslerne af, kan man se her. Og det ser ud som det skal, kan du sige, ikke? Og det, der så viser sig at være fejlen på vognen, det er den her møtrik, som skal holde topstykket fast på cylinder 1. Og det er nok lidt svært at ane, jeg lige prøver at få noget lys på. Nede i selve hullet hernede, der kan man se, der mangler altså. Der er bare et rent stag nede. Nu kan sige, her oversætter møtrikker på. Så det er simpelthen grunden til, at den er blevet utæt. Om der er mere havari, det får vi så se. Så en lille brugeroplysning her. Når man løsner de her ventilløfter her, så bruger man en lille og en stor. En 5 og en 10'er, kan jeg se. Og det her det er jo ind mod gearkassen. Og det er rigtig fordelagtigt at vende dem alle sammen med 10'eren, det vil sige selve tilspændingsbolten, sætte den fast, hvad hedder det, ind mod gearkassen, fordi man løsner den med 5'eren. Her er lidt mere tydeligt. Fastspændingsbolten, og, eller med trykken, kan du sige, og så selve bolten. Så kører vi. Yes. Indstilling af knast, aksler. Der står 9.30 på knastakslerne her. Grov indstilling er, at det der 9.30 skal pege opad, når, hvad hedder det, cylinderen skal åbne. Her er det cylinder 1. Den her peger nedad, kan man se. Så det er fordi, at den peger opad over på den anden over, som hedder, ja, det samme 9.30, de peger opad. Det vil sige, det er egentlig cylinder 4, som er i gang med indsugningen. Og det, der så er vigtigt, når man så finindstiller selve knastaksen, det er, at ventilerne er indstillet til lige nøjagtigt 0,1 mm spillerum. Og der står den altså på 51 nu. Og hvis jeg så kigger, og jeg snyder lidt, så står den på 61. Så den har sådan nogenlunde den rigtige indstilling. Jeg tror, vi blev enige om, det var måske en hundrededel for meget. Ja, men det er så, hvad der er. Yes. Og du har drejet. Du vil dreje nu. Ja, den står sådan set i topdødpunkt lige nu. TC1 står der hernede på bremsskiven, og jeg har lagt den, hvad hedder det, Umbraco-sko i, eller Umbraco-nøgle i, undskyld. Og den Umbraco-nøgle, når den peger lige ude for det her, hvad hedder det, hvide samlings,
Kit Madsen, han har sagt, så er den i top. Så vi er lidt over top lige nu, men drejer altid med uret. Og der, hvor vi er lige nu, det er faktisk, at vi er i gang med at åbne for indsugning over på ventil nummer, undskyld, cylinder nummer 4. Og nu skal vi over til cylinder nummer 1. Det, man så gør, det er, at man sætter sit målure på herover, og så sørger man for, at det står nede oven på den kop, tallerken, hvad hedder det, som fjederen. Den hedder det, bliver holdt af. Og så gør vi det. Vi indstiller den til, det er lidt nervøst det her, 0 mm. Det er der. Så står den på 0. Så kører jeg lidt med den hernede. Bare lidt den der. Så sker der ikke noget. Men når jeg begynder at nærme mig topledepunkt herover, så vil den begynde at bevæge sig lige pludselig. Og det gør den der. Så nu begynder den altså at bevæge sig. Og den tager lige en omgang. Det er jo en omgang, ja. Ja, og rammer af top. Det gør jeg. Der. Ja, og det svarer til 6-27 stykker. 6-27 stykker, ja. Ja. Og det har du... Det har du set her, ja. Et eller andet grund, så er du rigtig heldig med det. På den her side. Den anden side, den er faktisk ude af justeringen i forhold til. Okay. Du kan se, den anden er 9,45. Ja. Så, og det er ret vigtigt at få de to ting til at køre meget. Ja, selvfølgelig. Og så lige en anden ting også. De der to knaster, de har ikke det samme, hvad skal man sige, den samme shape, når vi får dem ud. Så det er ret vigtigt, at man får, hvad skal man sige, ja, den rigtigt, der spreder benene til at ligge over venstre side, ja, og den der sådan der samler benene lidt mere. Men det er jo så også det der med, at vi kan se de der 9,30 der, de skal vende rigtigt. Jamen, du kan faktisk godt tage knasten fra, hvad hedder det, højre side, kommer over venstre side, og installere den helt forkert. Mm. Og gør du det, så det eneste du får ud af det, det er, når du starter bilen, så kører den baglæns. Ja. Godt. Jamen, nu vil vi fælde den ene vedvarme af, han har sagt, og man kan se, at den står stadigvæk i top, og det er stadigvæk cylinder nummer 1, som er ved at åbne. Ja. Og så peger den altså i den retning her. Og det skulle den gerne gøre igen. Det skulle den gerne gøre igen, når man samler den jo. Ja. Ellers så får jeg røget. Ja. Og det er så den her, hvad hedder det? Bare... Den har du lige taget ud der. Ja, der kom her indenfra. Ja, kæden omkring der. Yes. Nu skal jeg ramme rigtigt. Den kører sådan derind. Ja. Det er lige præcis sådan der. Og så sidder den fast af. Og det, der så man lige skal lægge mærke til også, blev læst mig til, det er, at den her, hvad hedder det, den skal pege opad. Ja. Når motoren kommer ind. Hvad siger du, skal pege opad? Det her lille hul her. Nå, fordi det der. Fordi olien, den render ned i det der, det sprøjter rundt herinde, ikke? Så render olien ned i den her, så kommer den ind, og så bliver det. Åh, det er sådan en lille opsamling. Så nu piller du lige den der. Ja, og der har vi igen, hvad hedder det? Opsamling, ja, til olien, at den skal være opad. Yes, lige nok det. Så fint. Så er vi kommet her til, hvor jeg skal have løsnet selve knastkædehjulet. Og jeg har selvfølgelig pillet en stor møtryk af. Man kan se der, indenunder den ligger der en skive. Så ligger der den der lille, hvad hedder det, cylindriske genstand, som man, hvad hedder det, justerer selve knasten med ned i de der hakker, man kan se der. Som I kan se der, så har jeg fået de frække handsker på i dag. Og så løsner man de tre skruer, der er her. Og den sidder med en lille O-ring, så den skal lige trækkes ud en gang, men ellers så sidder knastaksen egentlig ikke fast i noget. Og det, der er værd at bemærke, det er, at de skruer, de har fået låseloptegn på en eller anden måde. Og det giver god mening, at de ikke bevæger sig løs ind bag kæden. Det, jeg så også lige gjorde her på knasten, det var, at jeg fjernede den her skrue, der er lige her midt i billedet. Den ligger her. Her har vi så selv knastaksen. Den skulle så til at få ud nu her, vil jeg. Skal også der håbe. Ja. Og jeg kan godt mærke den. Ja, der er nogle føringer, der lige skal igennem der. Så skal man lige luske igennem. Og så er det spændende at se, hvordan den ser ud. Når den bliver tjekket efter. Yes, og så har vi så selve knastakslen her, kan man se. Og den er ikke meget slidt. Og så dog meget forskellig, kan man sige, på de forskellige knaster, hvor hårdt den er slidt. Den her, der har den altså revet lidt. Så der er ingen tvivl om, at den her, den skal slibes om, den her, og det skal de selvfølgelig i sæt. Og det betyder, at alle ventillufter, de skal også slibes om, for de der overflader skal pares. Og det er de jo ikke, hvis man kun sliber selve knasten. Her har du det lille hjul, som man stikker en lille cylinder ind i, eller timer selve knastaksen med. Og det er på den måde, man kan få sådan en motor her til at køre som et klokkeværk. Og så regner med den her. Den er bare til at tage af. Det kan jeg mærke, det er den.
Den er på vej af allerede nu. Så har vi fået begge knastaksler ud, og jeg synes, det er lidt funny at se. Man kan jo godt se, at der er nogle af dem, der er slidt mere end andre. Men det, jeg kan se på en af dem her, det er, at den er slidt på bagsiden. Der er en kant på bagsiden, kort og godt. Ligesom der er herovre, hvor den er revet. Og det må jo være et resultat af, at der er en eller anden, som ikke har kunne stille nogle ventiler, og simpelthen stille den for stramt, for ellers kan den ikke slide sig selv på bagsiden. Og det er jo klart, at hvis den hele tiden oplever et pres, så fjerner du oliefilmen, og så vil den begynde at rive. Så jeg tror, det er historien på det her, så det er ret vigtigt, at man laver indstillingen rigtigt, og ikke tjuske sig igennem det. Så har vi selve toppen her, hvor knastaksen ligger inde i. Den kan vi lige lure herinde i. Der har vi så, hvad hedder det, ja, forskellige bolde, den er sat fast med. Der er faktisk en hel del. Jeg har ikke lige talt dem, men der er mange. Og det, der er værd at bemærke her, det er, at den her, det er en Umbraco. Ligeledes den, og ligeledes den. Den eneste begrundelse, jeg kan finde for, at det skal være en Umbraco, det er simpelthen fordi, der ikke kan være plads til at, hvad hedder det, spænde dem fast. Man kan næsten se, at der er ikke ret meget plads herover. Til gengæld er der meget plads at spænde med her. Så røg selve, hvad hedder det, holderen for knastakslen af herover i venstre side. Selve hovedet her for knastakslen og rør. Og det man så kan bemærke, det er, at der er simpelthen blevet tættet med, hvad hedder det, en eller anden form for pakmasse her. Det der svarer til den Loctite, jeg har købt, og det er noget, jeg har læst mig til, nok ikke en god idé at gøre, fordi at den der O-ring, der ligger derinde, der laver de betonivrøret, den skal kunne rulle i takt med, at motoren bliver varm, kold, varm, kold, varm, kold. Så har vi topstykket her fra cylinder nummer 1, som ikke var tæt længere. Det vi har i fokus her i midten her, lige nok det herinde. Det var her, at der var utæt pakningen. Det bliver lidt mere tydeligt, når vi hedder det, lige filmer selve cylinderen. Men lægger ellers mærke til, hvor lidt sod der egentlig har sat sig fast. Det synes jeg er ret imponerende. Den er ikke engang højklanseret. Så, men det kan være, den har været, det ved jeg ikke. Stemmen ser tilsvarende ud, kan I se. Men hernede, der har vi så selve den her pakning her, som er synderen. Eller det vil sige, det er jo egentlig ikke den, der er synderen. Den kunne bare ikke holde til, hvad skal man sige, trykket længere, fordi at den ene bolt havde sluppet sig. Og så skilte jeg jo det af, og det viste sig faktisk, der var kun én bolt, der havde en lille smule fat. De andre tre var relativt løse, den ene kunne man tage med hænderne. Det synes jeg er meget, meget interessant i forhold til, at de andre cylinder, de egentlig sad ret godt fast. Specielt den i midten her, altså cylinder nummer 2, der var rimelig godt moment på den. På cylinder 3 herovre, der var nogle af dem, hvor momentet ikke var helt i top. Så min konklusion ud af det her, det er sådan set, at i sagens natur, så bevæger tingene sig. Og når man stiller ventiler, bør man nok lige, hvad hedder det, eftertjekke, at momentet, selve topstykket er spændt fast med, at det er i orden. Sådan der, så kommer selve knaskede husen af her, og de er egentlig bare spændt fast med en masse 13 mm bolde, lige bortset fra den, der sidder her, over til den højre side. Det er sjovt, det er en 17 mm, den har sådan en recess, der har muligvis siddet et eller andet der, det gør da ikke længere. De andre skruerbolde ligger her, og det eneste man kan sige, det er, at dem der sidder inde i knaskede huset, har ikke nogen, hvad hedder det, gummistop, det har dem der sidder udenfor. Så lige et lille fif. De her cylinder, de går jo løs med det samme, når man skruer topstykkerne af. Så nu har jeg lige brugt sådan en lille top, en cylinderbolt, så bliver de holdt på plads. Så er jeg i gang med topstykkerne. Og her har jeg fået pillet den første ventil ud. Den ligger her. Indsugning 1. Fjeder. Der er en fjederskål i bunden. Så er der en inderfjeder. En yderfjeder. Og så har vi selve skålen her, som vi muligvis skal have lavet i titanium. Ja, og så de to låsestykker. Og hvis vi lige skal kigge på udstødningsventilen, så ser det sådan der ud. Og slør, ja, ikke ret meget slør her på indsugningen. Det bliver spændende at se med udstødningen. Så har vi udstødningen. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan fange den. Ups, nej, det kunne jeg så ikke. Jeg lå lige den anden finger her. Den derimod, den har sgu lidt slør her. Kan man filme det? Kommer der. Der kan man godt se, at der er altså lidt slør i den her. Og den skal optage en del varme, så det vil jeg næsten sige, at
den tror jeg nok, at den måske godt kunne risikere at skulle ske og blive skiftet hernede, selv hvad hedder det, styrt dernede. Og her er fjederen fra indsugning på cylinder nummer 6. Den vi nappede en, vipperarm på, og hvad der så kom først, hønen eller ægget, det er svært at sige, men og så mod bunden af hammeren der til højre, træskaftet, har jeg simpelthen i små nøk banket selve stemplet ud her. Så det, der skal ske næst, det er, at jeg skal ind og have mål, hvad skal man sige, afstanden. Og det, jeg så lige prøver at tjekke nu her, det er sådan set, hvordan er den er klokket. Og jeg kan se, at den ene stempering, den er her. Og den anden er herovre. Den burde i virkeligheden være herovre. Det burde være, så langt fra hinanden som muligt. Og det har noget med kompressionen at gøre. Så det er sådan en af de ting, jeg kan rette. Alle tre benzinpumper kører her, og jeg har tjekket. Nej, der kan du ikke se noget længere. Men jeg har tjekket alle, dyser, og de sprøjter alle sammen rigtig fint. Nu er jeg bare ved at tjekke, at det også har, hvad skal man sige, de giver rigtig mængde, om det er samme mængde. Jeg aktiverer den heroppe på spiret heroppe. Og som min søde hjælper. Tak, søde hjælper. Må godt slukke. Og så resultatet her. Cylinder 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og det må man virkelig sige, det er godkendt. Man kan se en ramme cirka 160 her. Det gør den nok cirka der. Der. Og her.